hvad har været den fedeste oplevelse på festivalen i år? Det har været sammenholdet med vennerne, altså hyggen og bare have det sjovt, og så høre musikken også. Bare sådan godt samvær og god musik. Jeg tror bare, det er hinanden. Vi var inviteret herop, og det første gang, vi nogensinde har været her. Hvordan har det så været? Fantastisk. Kommer op igennem lysningen hernede fra, og solen begynder at skinne ned igennem trætoppen. Men det er altid Nibe nu. Kommer I tilbage igen til Nibe næste år? Det gør vi. Vi har nok været her i 10 år De sidste 10 år. Det gør jeg helt sikkert. Og jeg tager konen med. Altid. Det gør vi. Forever and ever. Det kan du helt sikkert. dele af med banden på, vi gør. Det er 6 år i træk. Ja, det gør vi. Selvfølgelig gør det. Jeg har simpelthen kommet ind som crew til næste år. Kommer I på Nibe Festivalen til næste år? Det tror jeg godt, vi kan regne med. Nibe er